Asasakka, Emili, Eva, Helena, Gabrielle, Christina, Stine du. Kære alle, vi står her i en historisk begivenhed, en undskyldning fra Danmark, som omhandler en mørk og trist sandhed. En sandhed, man i alt for lang tid ikke har forholdt sig aktivt til, som det fortjener. En begivenhed, et eksperiment, som ingen fortjener, og med 6 personer i centrum. Samt med 16 andre, der desværre ikke er længere iblandt os. Vi står her og erkender fortiden, men også at vi har lært meget siden dengang. Det, der skete dengang, var en anden tid. Ingen af os skal ændre i beslutningen eller fortiden. Vi står her og er nødt til at acceptere det uacceptable. Og hvad historien medbringer, og hvad dette eksperiment har betydet for jer, og vigtigst for alle, at forsone os med fortiden ved hjælp af anerkendelsen, som endelig kommer. I form af undskyldningen på en trist og mørk kapitel i jeres liv og for Grønland. Til sidst vil jeg gerne sige tak til jer alle. Asasakka, Emili, Eva, Helena, Gabrielle, Christine og Stine. For at vi kan stå sammen her og markere denne begivenhed. Jeg håber inderligt det bedste for jer alle og jeres familier. Og tak til statsministeren. Du har taget et stort medansvar for en historisk mørk kapitel, som ingen kan være stolte af, og som mange ikke har kunne erkende. Jeg håber, tiden ikke kun er kommet til at erkende fortidens synder, men også for at undgå nutidens. Fordi, og jeg vil citere til sidst, den gode Knud Rasmussen: glem aldrig tiden, det gik for den, der kommer.